Hej, jeg hedder Berit, og jeg er jordemoderen bag gravidklubben.dk. Jeg har fået et spørgsmål fra en bekymret gravid, som jeg gerne vil kigge nærmere på. Spørgsmålet lyder: jeg har tidligere haft en spontan abort, men er nu gravid i uge 18. Min mave laver mærkelige spjæt eller rystelser, når jeg ligger på ryggen. Kan det være bevægelser for barnet? Jeg tør næsten ikke tro det på grund af alle mine bekymringer. Det er ikke usandsynligt, at det er barnet, du oplever, selvom det er tidligt. Hvornår man mærker bevægelser for barnet i maven, afhænger af flere forskellige ting. Blandt andet afhænger det af, hvor meget fedtvæv du som mor har på maven. Derudover har moderkagens placering også betydning for, hvor tydeligt og hvornår bevægelserne mærkes og ses. Så hvis du er normalvægtig og ikke har for meget fedtvæv, barnet skal sparke igennem, og at din moderkage ikke ligger lige ud mod dit maveskind, så er det bestemt sandsynligt, at det er barnet, du mærker og ser. At være mere bekymret efter en spontan abort er helt normalt. Faktisk er det helt normalt, at man som gravid bekymrer sig en del. Man bekymrer sig om, hvorvidt alting nu er, som det skal være, og når man så, som du har oplevet, at tingene ikke var, som de skulle være, så vil man unægteligt bekymre sig mere. Måske vil det hjælpe dig, at du nu mærker den lille. Spark for maven er jo netop en af de måder, hvorpå du som mor ved, at alt er godt i maven. Jeg vil dog lige gøre dig opmærksom på, at jeres barn stadig er en lille en, og hvis den ændrer stilling, så kan det ske, at du en dag eller to ikke mærker nogen spark for maven. Det bør endnu ikke give anledning til bekymring. Faktisk er det først fra uge 25, at du skal reagere, hvis du ikke dagligt mærker spark fra den lille maven. Jeg håber, du fik svar på dit spørgsmål.